hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Vi var i Madrid og spillede en turnering dernede i hen over en weekend, hvor vi mødte en kæmpe stor hold som Real Madrid og nogle russiske hold og sådan noget der. Der spillede vi jo blandt andet mod Zidanes søn, så det var en kæmpe stor oplevelse. Jeg er en rigtig hurtig spiller med rigtig godt spark og en god teknik. Jeg har et rigtig godt overblik, og så er jeg det, man kalder en holdspiller. Jeg tager de ekstra meter fra holdet og vil altid vinde. Valdemar Kvasniak, 17 år, angriber, Brøndby U19. Sådan der. Så ruller vi. Valdemar, velkommen i klubhuset. Jo, tak. Nu skiftede du jo her til Brøndby i januar, så du er ikke på grund af corona tilbragt særlig mange timer. Nej. Her, desværre. Det er faktisk første gang, jeg er her, siden jeg var 14-spiller. Så det kommer vi tilbage til senere i det her interview, fordi vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Så lad os starte med begyndelsen. Ja. Du er opvokset på Fyn? Det er jeg. Jeg er opvokset i Odense. Og har altid været en USA'er, hvis man kan sige det. Så ja, startede med at spille fodbold der, da jeg var en 6 år. Der startede jeg nede i Næsby Boldklub med min far som træner, så fodbold har altid været en del af mit hjerte. Og hvordan er det så, når man vokser op i Odense? Holder man så med OB? Ja, altså det gør man jo. Striberne de fylder en del i hjertet, ikke? Så det gør man. Men du starter så i Næsby. Var det fordi din far var træner der? Fordi det er også en klub, som er kendt for at have et godt udviklingsmiljø. Ja. Altså, ja. Min far han var træner der, da jeg startede, så det var en oplagt mulighed for mig at kunne køre med ham til og fra træning jo. Og det var også tilfældigt, at han faktisk var på mit hold jo. Han startede der sammen med en af mine gode venner, hans far, så de overtog vores hold, og der havde vi det bare rigtig godt. Det var sådan et rigtig socialt godt hold, eller hvordan? Ja, det var det. Altså, jeg var faktisk teknisk dygtig også, været mange kampe, og havde det, ja, som du siger, et rigtig godt socialt hold. Så det var en rigtig god tid. Du spiller angriber nu. Har du altid spillet angriber? Jeg startede faktisk som midtbanespiller, men så de noget nyt i mig. Jeg havde været rigtig hurtig, så de rykkede mig længere frem på banen, og begyndte jeg at score en masse mål, og så tænkte de, det ser spændende ud. Så. Og det skete i Næsby siden ja. Her? Så altså, hvornår går det der hold fra at bare være sådan hygge? Vi har det godt sammen hold til, at der er nogen, der begynder at tænke, det der fodbold, det kunne være, man skulle gøre noget mere ud af det. Altså det gør det jo, da vi begynder at blive U12. U12-11 stykker der begynder vi at spille mod store hold, og vi vinder også. Og der går det op for os, at nu bliver det faktisk seriøst. Der begynder man at tænke fodbold 24-7, og du ser fodbold på TV'et. Og det hele det er bare fodbold, så der begynder det at blive seriøst. Og nu sagde jeg det her med, at Næsby også er kendt for at have et godt udviklingsmiljø. Ja. Var det også noget, I tænkte over på det her tidspunkt i Næsby, i forhold til, hvor længe skal man blive? Hvornår skal man måske tage skridtet til en større klub? Ja, altså det var det jo. Altså, der er mange gode spillere, der er blevet uddannet i Næsby. Så selvfølgelig tror jeg, det har været en overvejelse for mine forældre. Men altså, det begyndte jo først sådan der, og jeg skulle videre fra, da jeg begyndte at træne herovre i Brøndby. Der gik det op for mig, at det kunne blive til noget stort, så der begyndte jeg også selv at tænke, nu skal jeg videre. Og Brøndby havde jo klubsamarbejde med Næsby på det her tidspunkt, som var en af Brøndbys samarbejdsklubber, og derfor så kom du herover og træne med som hvad? U14 spiller? Ja, det var U14. Hvordan kom det i stand? Det var til en træning. Så efter træning blev jeg hørt med min træner. Det var så ikke min far dengang, vel? Men så viser han mig en mail, hvor der står et eller andet med Brøndby, om at de synes, at jeg var en interessant spiller og ville gerne have mig over at træne. Så det var jo en mega fed dag, og den kan jeg stadig tydeligt huske. Så ja.
Var der andre fra dit hold, eller var det bare dig, der skulle over den jeg dag? Jeg tror, vi var mig og så to andre, der tog over. Så var vi over at træne hver anden weekend, tror jeg. Og så blev vi så lige så stille sorteret fra, og den som med, at jeg var den sidste, der var tilbage. Og hvad sker der så derfra? Fordi du ender jo med at skifte til OB på et eller andet tidspunkt ja. I det her. Så kan du forklare, efter at du har været herovre og trænet med, hvad sker der så? Jamen altså, efter jeg var herovre, i et halvt år eller sådan noget, hvor jeg trænede med rigtig meget, og var faktisk med til en masse ture og sådan noget med dem. Men der tager de mig op til et møde og siger, at de egentlig gerne vil have mig herovre. Og der er jeg jo totalt, altså jeg er mega glad og sådan noget der. Men jeg synes, det var for tidligt at tage over i den alder der. Så der vælger jeg at tage et mellemsted, man kan sige det, til OB. Og det har faktisk været rigtig godt for mig, synes jeg. Ja, der kommer du over i et noget andet miljø end Næsby, eller hvordan var det skift? Ja, altså det var det jo. Altså der var jo... Altså, Næsby, det, jeg ved ikke, om man kan sige, det var lidt mere bredt i fodbold, men altså, det er jo lidt mere elite nede i OB. Og der er fuldtidstrænere, og det var der ikke i OB, eller i Næsby, undskyld. Så det hele bare der var jo mere seriøst. Og OB, de er også kendt for at plukke spillere fra hele Fyn jo, så de får øens hold, kalder de det. Ja. Var det også dem, der altså, plukkede de også dig ja, dengang? Hvordan det fungerede det? Altså, der var en masse OB-scouts ude at se vores kampe, og jeg tror også, da de hørte, at jeg begyndte at træne med herovre, der var jeg ekstra interessant. Mm. Så da de fik at vide, at jeg ikke valgte at tage herovre, der hoppede de til faktisk næsten samme dag. Så. Du sagde, at du var herovre at træne med, og du var også med på nogle ture. Jeg ved blandt andet, der var en tur til Madrid, som gjorde stort indtryk på dig. Meget. Vi var i Madrid og spillede en turnering dernede hen over en weekend, hvor vi mødte en kæmpe, altså kæmpe stor hold som Real Madrid og nogle russiske hold og sådan noget der. Og der spillede vi jo blandt andet mod Zidanes søn, så det var en kæmpe stor oplevelse. Også som Barcelona-fan. Du holder med Barcelona, gør du? Jo, det gør jeg. Men jo, altså, når man er så lille, så tænker man jo ikke over, hvad for en klub det er, og der er alt bare stort. Var han god? Han var rigtig dygtig, det var han. Jeg vil sige, at han blev pakket godt ned, så vi endte også med at vinde kampen 1-0. Så. Stærkt. Det er alligevel noget. Ja, det var en rigtig god oplevelse. Hvordan kommer du så til at udvikle dig i OB, hvor du så spiller fra hvad, U15? U15 til... Til at med. U19 første år, så ja. Første år som 19. Den periode der, hvordan udvikler du dig den? Der udvikler jeg mig rigtig godt. Jeg udvikler mig simpelthen så meget, at jeg ender med som første år på 17 og træne med Superligaen og spille træningskampe med dem og sådan noget. Kommer ind omkring landsholdet og gør det helt vildt godt. Så får jeg sådan en skade, hvor det hele begynder at stå stille på et tidspunkt. Og lige da jeg kommer tilbage fra skaden, så er jeg så uheldig at få kyssesyge. Så det holder mig også bare langt tilbage igen. Og så kommer jeg så tilbage igen, og det begyndte at se rigtig godt ud igen. Og der var noget om en ny kontrakt, der skulle forlænges og sådan noget. Men så jeg en mulighed i at komme væk, og den tog jeg til mig. Og nu er jeg havnet herovre i et rigtig godt miljø. Så. Det kommer vi tilbage til. Jeg vil gerne lige det der med, som U17-spiller at komme op og træne med et Superliga-hold. Altså, hvordan var det? Det var ret vildt. Altså, det var jo kæmpestort dengang. Vi var to, der var op og træne med dem en gang om ugen. Det var kæmpestort. Altså, når man har siddet som helt lille inden og på stadion og klappet og roet af alle spillerne, og så kom op og træne med dem lige pludselig, det var kæmpestort. Hvad var det for nogle profiler, der var på det OB-hold dengang? Jamen, det var blandt andet A.K. Jacobsen og Rasmus Festersen og sådan noget. Der kunne man godt lade at score lidt mål, ikke? Og det kunne man nemlig godt. Og det var også nogle af dem, man har set, da man var helt lille, så det var kæmpestort. Men var de gode til sådan at tage imod? Ja, eller? Helt vildt. Rasmus Festersen, han er virkelig god til unge spillere. Han hjælper dem meget og roser en. De andre spillere kan jo godt tænke sådan, nu kommer der en lille en op, og det gider man bare ikke. Men han er virkelig social og tager sig godt imod de unge. Men du siger så, at så gik der lidt gik der hårdknud i de der kontraktforhandlinger, eller hvad skete der med OB? Det gjorde der egentlig ikke. OB de tilbød mig noget. Det havde jeg bare ikke lyst til. Og så var der en mulighed i at komme herover. Og der greb jeg så chancen. Hvornår opstår kontakten fra Brøndby? Det er svært at sige. Det var igennem min agent, så det har jeg ikke fået at vide.
Men det, der sker noget hen over jul og nytår, hvor du ender med at skrive under. Ja. Hvordan var den der periode? Jeg tænker du på ferie. Hvordan var den periode for dig, hvor du skulle til at træffe det valg der? Altså, det var virkelig, virkelig svært. Også i og med, at jeg skulle, sige farvel til min familie, til min kæreste, til mine venner og alt sådan noget derhjemme. Jo, ikke? Så der var mange ting med i min overvejelse, men i og med, at jeg går efter at nå hele vejen, så var det den rigtige mulighed, og det var det rigtige valg, jeg tog. Hvad var det, der tiltalte dig ved Brøndby? Udviklingsmiljøet. Brøndby på Superligaen, de bruger mange unge spillere, og det er de også begyndt på nede i OB, men alting er bare større herovre. Mulighederne for at nå videre efter, hvis der ikke sker noget i Brøndby. Og bare træningsfaciliteterne. Altså, trænerne, de er super dygtige, og ja. Jeg ved også, det betød meget for dit valg, at du havde været herovre før. Ja, meget. Altså, det gjorde, at man var lidt mere tryg i sit valg. Altså, hvis jeg skulle til en helt anden klub, så var jeg jo helt ny i det. Så det var med i mit valg, det var det helt sikkert. Ved du, om Brøndby ligesom har holdt øje med dig i den periode der? Altså... Det ved jeg, det har de. Der har tit været mange scouts ude at se vores kampe, og de har tit taget fat i mine agenter også og sagt til ham, at de synes, at jeg er en rigtig interessant spiller. Så jeg ved, at de har holdt øje med mig. Så der var lidt nogle ting nærmest, der faldt i hak, kan man sige det sådan, da du skiftede til Brøndby her i januar? Det var der. Og du skulle sige farvel til dem derhjemme, og som, hvad, du er 17 år? Ja, 17 år. Og skulle flytte relativt langt væk. Mm. Men du bor sammen med en del af dine holdkammerater? Jeg bor sammen med fire andre fra mit hold, jo. Brøndby har lejet et hus til os, som vi står for, hvis man kan sige det. Og det er super fedt, jo. Altså, vi har et fællesskab helt døgnet rundt, jo. Først er vi ude at træne, og så er vi hjemme i huset bagefter. Det er super fedt. Hvem støvsuger? Jeg vil sige, lige nu er det meget sådan, det gør vi alle sammen faktisk. Men i starten, der var det mig og Jeppe og Oliver. Ja. Ja, hvem er det ellers, der bor over i huset? Det er jer, jamen, der kommer langvejs fra? Jo, det er også der kommer langvejs fra. Men lige pt. Der er det mig, så er det Oliver Jeppe, Lukas Siler, Christian Friedrich og Mathias Kvistgaard. Så der er god stemning. Der er rigtig god stemning. Hvem holder haven? Det er der ingen af os, der gør. Det er der ingen, der gør. Jeg vil sige, vi har det svært nok i forvejen med at holde huset rent. Så det vil være et alt for stort pres at lægge på vores skuldre og have en have også. Og, det er godt, at I har nogen herovre i klubben, der kan vaske tøj for jer. Ja. Men har det gjort det nemmere, altså den der overgang at skulle flytte hjemmefra, at du kunne bo sammen med nogen, som er det samme sted i livet som dig? Meget. Altså, ellers var muligheden, at jeg skulle finde en lejlighed, men der tror jeg også, jeg ville blive rigtig ensom. Især hvis jeg skulle bo alene, og det hele var ligesom nyt. Altså ny skole, nye holdkammerater, og der ville alting bare blive for... Så jeg ved ikke, hvad jeg faktisk vil lave i min fritid. Mm. Så det at kunne komme over i et hus sammen med fire andre spillere, der kunne tage rigtig godt imod en, det har hjulpet mig rigtig meget. Altså, betød det også noget for dit valg af Brøndby, at de ligesom også kunne tilbyde en pakkeløsning, der involverede alt det der udenom fodbold nu? Ja, helt sikkert. Altså, det er jo en kæmpe mulighed, og det er altså, det er fedt, at de ligesom har givet os muligheden for, at vi kan være sammen om det. Og ikke bare sagt, at du får et værelse over på efterskolen, men at det ligesom er, at nu man flytter hjemmefra, og man skal passe sig selv. Og, ja, men det er også god læring for jer. Ja, lige præcis. Altså, jeg har jo aldrig vidst, hvordan en vaskemaskine fungerede, før jeg kom derover, så det er rigtig god læring. Og så er det rent fodboldmæssigt. Det er jo en lidt svær sæson, I har gang i på U19-holdet. Hvordan synes du selv, du ligesom har faldet ind i truppen, og det rent spillemæssigt? Rigtig godt. I starten der var det meget med, at man lige skulle falde ind i spillestilen, og man skulle lære, hvordan ens holdkammerater spillede, og sådan kombinationerne mellem hinanden. Men jeg er faldet rigtig godt til, og vi er begyndt at vinde kampen nu, og det går den rigtige vej. Hvordan vil du beskrive dig selv som spiller, hvis du skal beskrive det over for nogen, som ikke måske har set så mange U19-kampe? Jamen, jeg er en rigtig hurtig spiller med et rigtig godt spark og en god teknik. Jeg har et rigtig godt overblik, og så er jeg det, man kalder en holdspiller. Jeg tager de ekstra meter for holdet og vil altid vinde. Så. Du er også meget målrettet. Altså, du
de gange, vi også har talt sammen, du har ikke lagt skjul på, at du skal være professionel fodboldspiller. Altså, jeg tænker jo professionel 24-7, altså både med søvn, med kost og med træning og sådan noget. Jeg vil gå hele vejen. Og det vil du gøre i Brøndby? Det vil jeg. Du har kontrakt til er det udgangen af 2022? Jamen, jeg har jo et halvt år ind som U20. Så ja, det er også en fed mulighed for mig, at de tror på mig. Ja, for det tænker jeg, altså, at der er noget tillid til, at du, at du også kan gå hele vejen. Ja, lige præcis. Hvad skal der til? Altså, hvor mange skridt føler du, ligesom, du skal tage yderligere, før du er klar? Du har jo set nogle af dine holdkammerater, de er jo sådan af Kvistgården og Pynt og sådan nogle, de Jacques Vier. De er tæt på. Altså, jeg kunne godt sammenligne mig lidt som en type som Mathias Kvistgården. Han er også rigtig hurtig og har et godt spark og en god teknik. Så det er vel de samme ting, som man skal bygge på. Altså det der med at holde fast i bolden og sådan noget. Så der er et stykke vej, men det er jeg sikker på, at jeg kan nå her i Brøndby. Ja. Er du typen, der sætter dig delmål? Ja, det er. Altså jeg sætter hele tiden mål og hele tiden nye mål og tænker professionelt, ja. Så altså. Hvad er det for nogle mål, du arbejder med lige nu for eksempel? Lige nu arbejder jeg meget med at finde rummet, jeg skal falde ned i og holde fast i bolden. Jeg arbejder blandt andet med at udvikle mit spark. Og så har et af mine største mål nok været at falde ind i spillestilen. Kendte du nogle af dine holdkammerater i forvejen, inden du skiftede over, altså for den gang, du trænede med her? Ja, jeg kendte mange. Der var mange fra da jeg var herovre, som stadigvæk er her i dag. Og så er der jo også blandt andet Oliver Jepp. Han nåede lige at komme, inden jeg smuttede, men ham har jeg været omkring landsholdet med. Så jeg kender faktisk, stort set hele holdet, da jeg kom over. Så det har været nemt at falde ind i det sociale, tænker jeg? Helt vildt. Men også bare fordi, at de har sat mig over i et hus sammen med mange af drengene fra holdet. Så de har været gode til at integrere mig, hvis man kan sige det. Og på klingende fynsk fra Næsby, så kender du vel også Mads Hermansen? Det gør jeg. Kender du ham også fra dengang? Ja, han spillede jo i klubben også, da jeg var der. Og man var tit op at se den der årgang 0-0, fordi der var jo rigtig dygtige spillere som Mads Hermansen, Nikolaj Baden og Nicolas Madsen og sådan noget. Så det var en rigtig god årgang. Du var sådan nogle, man lidt op til dem, eller hvad det dengang? Det gjorde man, ja. Hvordan var det i forhold til Mads dengang, og hvordan er det nu? Altså, Mads han skrev til mig, da jeg kom over, at hvis der var noget, kunne jeg altid skrive til ham. Altså, jeg har aldrig rigtig snakket med ham før. Men det er fedt, at han også støtter mig, hvis man kan sige det. Lige sådan noget om den der lille klub, men, altså, som stadigvæk trods alt er den der nærhed, ikke, som man kan få i de der lige præcis. Små klubber. Også herovre. Altså, nu fik jeg sagt før, at I har gang i en lidt svær sæson. Ja. Hvad er dine forventninger til resten af sæsonen? Resten af sæsonen, der skal vi jo bare udvikle os som spillere. Vi skal se, om vi kan vinde de sidste kampe, vi har her. Og så må vi starte fra ny på næste sæson. Hvis du sidder og ser international fodbold, en eller anden Champions League, tirsdag og onsdag, hvem kunne du så finde på at kigge på og lade dig inspirere af? Det er svært at sige. Manchester City har en hel masse unge spillere, som de bruger lige pt. Så blandet Phil Foden. Altså, det der med at se sådan unge spillere komme ind og spille så godt i en kamp. Altså, det er en type, som jeg lægger meget mærke til i hvert fald. Og hvad med nogle af dem, som har fået debut herinde i Brøndby? Er der nogle af dem, du kan lade dig inspirere af? Ja, altså, helt klart. Altså, Jesper Lindstrøm, kæmpe profil i Superligaen, og spiller jo lidt samme position, som jeg gør, så ham lærer man inspirere mig rigtig, rigtig meget af. Ja, lige det der med positioner. Du spiller angriber, men kan også, du kan dække nærmest alle offensive pladser, er det ikke rigtigt? Jo, det kan jeg. Jeg kan spille falsk 9'er, jeg kan spille 10'er, jeg kan spille kanterne, altså. Bare så længe der er en plads, så kan man altid spille. Fedt. Valdemar, hvis ikke der er noget, som du synes, vi har glemt, så vil jeg gerne sige tak for besøget i klubhuset. Det var hyggeligt at lære dig lidt at kende. Lige måde.